Hejsa, jeg hedder Gustav. I kan bare kalde mig Gulle. Jeg skal på tur med en af mine allerbedste venner. Det er faktisk min far. Jeg elsker naturen, og jeg kan bruge timer og dage i den nordiske natur. Min far derimod, han går ikke ret meget op i hverken natur eller dyr. Han kan til tider forekomme en smule spartansk, så derfor kan det her godt blive lidt op ad bakke. Jeg håber, I vil med os ud og opleve den vilde nordiske natur. Velkommen til Far og Gulle på tur. For you go, go. Satan, det var om det. Så er han med. Dør sgu da herinde. Jeg har glædet mig til en tur her i dag, for der skal vi jo faktisk... Ved du, hvor vi skal hen? Ja, vi skal jo faktisk barndomsområde. Det er nemlig rigtigt. Nå, de regner lige i gang. Og hvor er du fra, far? Østerbro. Ja, nu kan du Østerbro. Ja. Så skal du se de rigtig hemmelige steder. Jeg er lidt planlagt det, fordi jeg tænker, at... Altså, nu er jeg opvokset i Hjørring, ikke? Og så tænkte jeg... Se hele på. Og så tænkte jeg jo, at... Det kunne være lidt sjovt, nu hvor du er opvokset i Østerbro. Fordi jeg ved jo lidt om naturen, og du ved jo absolut ingenting. Nu er du ved at køre ind i kantstenen. Så tænker jeg jo, at det kunne være sjovt, hvis vi lige kunne til at se, hvad det egentlig er, du går glip af i din barndom. Jeg kan ikke gå glip af noget som helst. Det er jo spændt for at se, altså. Vi har da ude at fiske alting. Så er vi i Torres. Ja. Dejlig lille hyggelig by. Ja. Tyrkerduer. Ja. Hvad er der udenfor? 23 grader eller sådan noget? Jeg tror, jeg skal nok lige spørge om vej her i. Spørge om vej? Ja. Jamen, jeg ved ikke lige, nu skal vi jo til Østerbro, men han kan jo bare lidt lang tid, han har været der. Nu skal han åbenbart lige ind og spørge om vej. Ja, jeg ved ikke lige. Tre ristede hotdogs. Ja, hvad skal der på dem? Der skal to med ketchup og sinnebar rød løg. Ej, der sidder en rødhals derovre. Far, der sidder en rødhals over i hækken derovre. Gør? Mm. Ja, jeg har en flaskehals. Ja, det er sjovt. Rødhals og flaskehals. Nå. Det er nok tre retters menu, hva'? Ja, lige præcis. Eller til dig sætter alle sammen, eller? Ej, du kan jo nok få jæren. Det er godt, at min læge, han ikke ser det her. Hvorfor det? Så skal jeg også have pomfrit og burger. For jeg siger, at jeg skal variere kost. Så er du uden med tre ens ting. Så går det. Ej. Du får det her børnehotdog. Jamen, fandt du ud af, hvor vi skulle hen, så? Hva? Ja, bare lige i huset. Så er vi ved første destination, Østerbro. Du er glad, at jeg kan mærke det. Hvor er det, vi er? Vi er ved Vore Å, lige bag Østerbro Kirke. Det er et godt sted. Der var jeg meget læge, dengang jeg var dreng. Første udfordring. Ej, før hegn. Og vi kravler ikke ved. Jeg kan lige kravle under. Sådan. Kommer jeg sgu da aldrig under. Kom nu bare. Må ikke gå derind, Gustav? Vi hører det. Vi skal ned og se åen jo. Du har... Lad os gå og køre derinde. Kom nu bare. Gulle. Jeg kommer under her. Ja, du godt. Ja. Hvor sat det ligger min. Ej, Gulle. Der går også et kæmpe kør herinde. Ja, jeg tror, det er en mega stor tyr, der har lagt den der. Kraftig mue herfra. Måske lige se åen hernede. Ja, jeg vil lige gerne se vandet. Hernede, Gustav, der er det jo kaldt hulle. Det var der, hvor åen var sådan her, så gik den sådan ud og ind igen. Det kaldte vi hulle. Ja. Det var der, vi fangede de store ører. Min største ører, den fangede jeg dernede. Den var store. Da jeg trak den op, der sank vandet en halv meter. Så stor var han. Ja, min far mener, han sin træner også for at få med hjem. Jeg kan helt hove med. Jeg mener, det var sådan, det var. Skal vi lige prøve at se... Jeg vil gerne se den. Det er herinde over. Åh, hvor satan! Hvad så? Ah, det er med stød her i. Det var altså været nogle ordentlige dyr, der går herindefra. Ej, hvor er her flot. Jeg håber, sagde vi ikke kommet nogen. Wow. Jeg prøver at se... Hvor satan. Stod du så her som dreng? Ja, jeg stod faktisk derovre. Dengang der fangede vi ål derovre. Kunne du godt fange ål dengang? Ja. Der var masser af ål dengang. Så lige ned. Så du lige op, fordi... og så lige ned i spanden. Det var dejligt. Fedt. Fordi du ved godt nu, at altså, ålen er jo mega tilbagegang. Ja, der er ikke mange ål længere. Der er mange grunde til, at ålen skal blive gammel, før den selv kan få unge. Og den har jo en sindssyg biologi med, at den skal svømme mega langt og krydse land og alt muligt. Og så fordi man selvfølgelig fanger rigtig mange af dem. Det er en skam. Det er et fedt dyr. Har du set den? Ja. Nå, har du set den? Ja. Nå, løb den. Jo. Nej, vi skal se på den. Far, vi skal se på den mark. Hvad er det? Det er noget honningurt. Stil i sommerfugle. Hold ind for Dale, vi skal ud og kigge på dem. Det er lidt et akut stoppested, far, men ved du, hvor vi er? Ny Mølle.
Ny mølle. Dejligste, dejlig natur. Åh, det er bare så livsbekræftende at gå her imellem alle de her blomsterne, honningurter. Hvad er det på, de der flæter, Gustav? Hvad for nogen? De flæter. Flæter? Ja. De der ser bine bier sådan. Far, det hedder flåter. Nå, jeg tror det er tæger. Ej, tæger, det er noget helt andet. Nå. Så ikke det bedre, at vi går ind i bilen igen? Jo, det her det er en til at holde ud. Men jeg skal lige se de sommerfugle her. Du går over i bilen, jeg ser sommerfugle. Ja. Hvad laver du? Jeg har fundet Echo Valley. Far, kom nu ind i kampen. Der sidder en admiral her. Prøv at komme og se. Den er helt slidt. Kan du gå og prøve at råbe Echo, Gustav? Shhh. Det er en træksommerfugl. Den er helt slidt. Den er lige passeret det store hav. Den er fløjet mange kilometer. Prøv at se den lille sommerfugl der. Den er fløjet ned fra Sydeuropa herop. Ja, det er for, den er helt slidt. Det er en træksommerfugl. Ja. Jeg kan godt stå lidt og holde en pause. Nu går du ind i bilen. Kan du se den? Fiskehajer. Fiskehajer. Er det ikke din yndlingsfugl? Ja, der kommer den der sejden der. Se det sejden der. Åh, der skal vi ned og kigge, skal vi ikke det? Jo, hvis vi må. Hvis vi må? Hvad skal det betyde? Jamen lad os da komme ud! Var det her også en af dine planlagte destinationer? Ja. Se fiskehajen, Gulle. Det er fedt, se. Den er så fed. Kan du se den nu? Jamen jeg kigger, far. Se det sejden der. Se den lige rundt. Du har sagt se 15 gange nu. Nu tror jeg, jamen, jeg er færdig. Jeg kigger alle mulige andre steder hen. Hvorfor du? Du har aldrig vist mig så mange flotte steder her. Ja, du er jo aldrig hjem. Du kravler rundt i skoven hele tiden. Hvor er vi henne? Vi er Gershold Sø. Rigtig flot sø. Gershold? Der er jo dreng, Gustav. Der cykler jeg herude på en drengecykel. Uden gear. Og garanterer 3 tommer for bedre samtidig med. Der fanger vi gedde herude. Oh. Hørte du det? Der skal den. Der er en kæmpe hund, der sidder og gør. Det skal sæt ikke den. Jeg er så bange for hunden. Ikke gløb for helvede. Må man ikke det? Ej, jamen jeg troede, du har aftalt, at vi måtte komme ud. Det har jeg ikke aftalt noget som helst. Men kendte du ikke den, der bor ud? Nej, jeg kendte dem der ikke engang. Hvad gør vi så? Jeg skal sætte ikke den her. Nej, skal jeg heller ikke. Er vi så fisker her? Men hør så her. Dengang jeg fiskede hernede, der snakker om, der var en hemmelig sø, og det var der, hvor de helt store gedder de var. Altså vi snakker 1,5 til 2 meter. Altså den sø der? Ja, en anden sø. Når du har en anden sø? Ja, den er hemmelig. Der er givet så stor, at når børn de bader, lige små børn, det mod den. Der var børnemangel dengang i 50'erne, tænker jeg, her på grund af gæder. Den ligger lige derovre. Det passer. Der er ingen, der ved, den er der. Den er helt hemmelig. Det kunne mig, der ved, for jeg fik en historie ved en gang. Så skal vi ikke komme afsted? Jo, vi prøver derovre. Så vi skal ind over marken der? Jamen, det duer ikke, der er korn. Jeg kan godt mærke, det ikke er helt planlagt projekt, det her. Vi skal jo prøve at gå over i træerne derovre. Det er nok mere lovligt. Jamen, der er ikke noget, der er lovligt, så vi skal godt bare bade ind over marken, jo. Jeg ved ikke helt, hvad det er, du har lukket mig med til her. Jo, det kan vi godt. Ej, ej. Hva? Kan du godt gå i dem? Ja, ja. Du siger, du har været her før. Men hvad er det? Hvad er det? Er det 60 år siden? Hold da ikke. Stop, far. Prøv at høre. Se der. Der kommer en der. Yes! Oh. Hvad er det? Der. Det er sanglærker. Altså en lærke. Jeg ved en lærke. Ved du hvad, far? De sidder og synger, ikke også? Ja. Sanglærken, den er så vild. Den har 2 stemmebånd, og så har den 2 luftrør. Så det vil sige, at den kan altså trække vejret ind og ud på samme tid og synge uafbrudt i flere timer i træk. Altså den snakker bare i flere timer uden at holde en pause. Er du i familie med dem? Du snakker også uafbrudt. Nej, men jeg mener... Jeg tror, altså, du er en sanglærke. Far, er vi da ikke snart? Okay, lige herovre. Vi er herovre i træerne over. Ja. Jeg ser den der. Prøv at se. Er det ikke flot? Okay, det er ret fedt. Ja, der er ingen, der ved, den er her. Det ligger sådan lige. Helt hemmeligt. Der har aldrig været mennesker her før. Kun også gulde. Vi er med, at lave os lige traktorspor her. Hvorfor? Der er jo traktorspor igen. Ja, så lige landmand. Der er ikke andet, der ved en landmand. Så tror jeg ikke på. Er det ikke vildt at tænke på, at nu så vi den der mark fyldt med lilla blomster, hvordan det bare summede. Så prøv at se den her, det er også en mark, men det her, det er jo landmandens korn, som han høster lige om lidt. Jamen der, prøv at se, der er 0 insekter i det her. Det er godt med noget mel. Er du ved at være træt? Jeg synes, det er tankevækkende, fordi når man ser Danmark opfra, så er det bare firkanter, og de firkanter, det er marker, og når man dykker ned, så er de marker, det er bare, det er ikke natur, det hedder monokultur. Forstår du noget, far?
Hvad vil du få brød, hvis vi laver mel? Du kan kun spise pålæg. Har det ikke været en god dag for? Jo, det har. Jeg tror, det var fedt, at jeg voksede op. Jo, det er det faktisk. Det var helt fanden den blå mark der. Ja. Hvorfor råbte du ikke ekko? Jeg var fanden insekterne. Hver sin smag, ikke? Det var rigtig sjovt. Det var en god tur. Det var...